verken directeur. Gangster eller filmcharmeur, ingen stjerne, ikke spor berømt. Ikke kendt som solerist eller slager komponist. Blot et ord, så har man ham bedømt. Han er en pæn mand med en pæn stilling og alt det pæne de vil. Han har en fin tone og en sød kone med alt det pæne de vil. Han ville måske gerne forsøge noget moderne, men nej, det kan jo ske, at man går hen og krøller klæderne. Men pæn, det er han, og pæn bliver han, og alt det pæne de vil.